ved check-in-skranken. Godmorgen. Er det her check-in-skranken til mit fly? Godmorgen. Ja, det er den rigtige skranke. Jeg flyver i dag til Berlin. Må jeg se dit pas, tak? Ja, her er mit pas. Tak, jeg kontrollerer dine oplysninger. Er alt i orden med min billet? Ja, din billet er gyldig. Jeg vil gerne aflevere min bagage. Hvor mange kufferter vil du aflevere? Jeg har en stor kuffert. Stil venligst kufferten på vægten. Er kufferten for tung? Nej, den er under den tilladte vægt. Det er godt at høre. Har du mere bagage? Ja, jeg har en lille rygsæk. Rygsækken er tilladt som håndbagage. Er der en vægtkontrol for håndbagage? Ja, men din rygsæk er let nok. Skal jeg tage noget ud af kufferten? Nej, alt er i orden. Må jeg have væsker i kufferten? Ja, det er tilladt i indtjekket bagage. Kan jeg få en vinduesplads? Ja, jeg reserverer en vinduesplads. Mange tak. Dit sæde er 18A. Får jeg mit boardingkort her? Ja, her tager dit boardingkort. Hvor finder jeg min gate? Din gate er B12. Hvornår begynder boarding? Boarding begynder klokken 10:30. Skal jeg huske noget mere? Gå venligst i god tid til sikkerhedskontrollen. Hvor er sikkerhedskontrollen? Lige ud og så til venstre. Tak for informationen. Det var så let. Jeg er lidt nervøs. Det er helt normalt. Tak for din hjælp. Jeg ønsker dig en god flyvetur. Farvel. Farvel og god rejse. Sikkerhedskontrol. Undskyld. Er det her den rigtige kø til sikkerhedskontrollen? Ja, det er den rigtige kø. Jeg er lidt nervøs, fordi her er så mange mennesker. Det forstår jeg, men det går hurtigt. Hvad skal jeg gøre først? Må jeg se dit boardingkort? Her er mit boardingkort. Tak, du kan gå videre nu. Skal jeg også vise mit pas? Ja, er det klar, tak? Skal jeg tage min jakke af? Ja, tag venligst jakken af. Hvor lægger jeg jakken? Læg den i den her bakke. Hvad gør jeg med mit ur? Læg også urt i bakken. Må jeg beholde bæltet på? Nej, tag bæltet af, tak. Jeg har en laptop i rygsækken. Tag venligst laptoppen ud. Skal laptoppen også i en bakke? Ja, i en egen bakke, tak. Jeg har også høretelefoner med. Høretelefonerne må blive i rygsækken. Jeg har en lille vandflaske. Væsker er desværre ikke tilladt her. Så må jeg smide den ud. Ja, smid den venligst der. Må jeg lade min mobil blive i tasken? Nej, læg mobilen i bakken. Er min rygsæk okay sådan? Ja, rygsækken er pakket korrekt. Hvad gør jeg nu? Gå venligst gennem scanneren nu. Skal jeg stå stille? Ja, stå stille og løft armene. Biber apparatet lige nu? Nej, alt er i orden. Det er en lettelse. Du kan tage dine ting nu. Skal jeg kontrollere alt igen? Ja, tjek om du har det hele. Jeg har mit pas. Meget godt. Jeg har også mit boardingkort. Perfekt. Min laptop er tilbage i rygsækken. Så er alt komplet. Hvor skal jeg nu hen? Følg skiltene til gaten, tak. Tak for din tålmodighed. Det var så let. Kontrollen var slet ikke så slem. Det hører vi til. Mange tak for din hjælp. Jeg ønsker dig en god flyvetur. Farvel. Farvel og god rejse. I tax-free-butikken. Undskyld, er det her tax-free-butikken? Ja, her starter tax-free-området. Må jeg bare gå rundt her? Ja, du kan gerne kigge rundt. Priserne ser lavere ud. Ja, mange varer ser billigere end her. Har I også souvenirs? Ja, derovre finder du souvenirs. Jeg søger en lille gave. Parfume og chokolade er meget populære. Må jeg tage denne chokolade i flyet? Ja, det er intet problem. Hvor meget alkohol må jeg købe? En flaske per person er tilladt. Må jeg teste parfumen? Ja, testerne står på bordet. Lugter den meget stærkt? Den er lidt stærk, men mange kan lide den. Jeg tager dig en lille flaske. Det er et godt valg. Kan jeg betale med kort? Ja, kortbetaling er muligt. Får jeg en pose til købet? Ja, du får en forseglet pose. Må jeg åbne posen i flyet?
Ja, det er tilladt. Får jeg også en kvittering? Ja, gem venligst kvitteringen. Hvorfor er kvitteringen vigtig? Du behøver den ved en kontrol. Skal jeg bære varerne i håndbagagen? Ja, læg dem i håndbagagen. Er der langt til min gate? Nej, kun få minutter. Hvor ser jeg min gate? På den store tavle der foran. Har jeg stadig tid nok? Ja, du har stadig god tid. Så kigger jeg lidt mere. Meget gerne. Tak for informationen. Det var så lidt. Jeg går nu videre til gaten. Jeg ønsker dig en god flyvetur. Boarding og indstigning. Undskyld, er det den rigtige gate til mit fly? Ja, det er den rigtige gate. Mit fly går til Aarhus. Ja, dette fly går til Aarhus. Er boardingen allerede startet? Ja, boardingen starter nu. Skal jeg stille mig i kø? Ja, stil dig venligst i denne kø. Hvilken gruppe er nu? Først går rækker 1 til 10. Jeg sidder i række 18. Så er du i den anden gruppe. Skal jeg have boardingkortet klar? Ja, hav boardingkort og pas klar. Her er mine papirer. Tak, jeg scanner dit boardingkort. Virker alt? Ja, alt er i orden. Må jeg gå igennem nu? Ja, gå gennem denne dør. Går jeg direkte til flyet? Ja, gangen fører direkte til flyet. Må jeg bære min rygsæk? Ja, bær den selv, tak. Hvor finder jeg mit sæde? Sædenumrene står over rækkerne. Jeg er lidt nervøs. Det er helt normalt. Tak for din hjælp. Det var så lidt. Farvel. God flyvetur. Samtale med piloten. Undskyld, er du piloten på denne flyvning? Ja, jeg er piloten på denne flyvning. Det er min første flyvetur, og jeg er lidt nervøs. Det er helt normalt på den første flyvetur. Er vejret godt i dag? Ja, vejret er roligt og klart. Er der turbulens? Der kan komme let turbulens. Er det farligt? Nej, det er ikke farligt. Hvor lang tid tager flyveturen? Flyveturen tager cirka 2 timer. Hvornår starter vi? Vi starter om få minutter. Skal jeg være spændt fast? Ja, bliv venligst spændt fast. Må jeg kigge ud af vinduet? Ja, det må du gerne. Taler du til os under flyvningen? Ja, jeg laver meldinger over højtaleren. Flyver du denne rute tit? Ja, jeg flyver denne rute meget tit. Lander vi til tiden? Ja, vi planlægger en landing til tiden. Hvornår ankommer vi? Vi ankommer klokken 14. Det beroliger mig meget. Det glæder mig. Mange tak. Selv tak og velkommen ombord. Bestille mad hos flypersonalet. Undskyld, kan jeg bestille noget mad? Ja, selvfølgelig. Vi starter servicen nu. Hvad er der at spise i dag? Vi har pasta eller kylling. Er pastaen vegetarisk? Ja, pastaen er vegetarisk. Så tager jeg pastaen, tak. Meget gerne. Får man også en salat til? Ja, der er en lille salat. Det lyder godt. Vil du også have brød? Ja, tak. Vil du have smør eller margarine? Smør, tak. Hvad vil du drikke? Jeg vil gerne have vand. Med eller uden brus? Uden brus, tak. Ønsker du mere? Har I også dessert? Ja, vi har kage. Så tager jeg også kagen. Gerne. Kan jeg få kaffe senere? Ja, efter maden serverer vi kaffe. Mange tak. Velbekomme. Ved paskontrollen i Danmark. God dag. Goddag, velkommen til Danmark. Må jeg se dit pas? Tak. Ja, her er mit pas. Mange tak. Et øjeblik. Er alt i orden med mine papirer? Ja, dit pas er gyldigt. Det er godt at høre. Fra hvilket land rejser du ind? Jeg kommer fra England. Hvad er formålet med din rejse til Danmark? Jeg holder ferie her. Hvor længe bliver du i Danmark? Jeg bliver 2 uger. Hvor skal du bo under opholdet? Jeg bor på et hotel i København. Kan du give mig hotellets navn? Ja, det hedder City Hotel København. Har du en reservation? Ja, jeg har reserveret. Rejser du alene eller med andre? Jeg rejser alene. Har du en returbillet?
Ja, min returflyvning er om 2 uger. Har du penge nok til dit ophold? Ja, jeg har kontanter og et kreditkort. Hvor mange kontanter har du med? Cirka 2.000 kroner. Har du varer, der skal toldbehandles? Nej, jeg har intet at fortolde. Har du alkohol eller cigaretter med? Nej, det har jeg ikke. Har du fødevarer i bagagen? Nej, ingen madvarer. Bærer du forbudte genstande? Nej, slet ikke. Er dette dit første besøg i Danmark? Ja, det er mit første besøg. Har du allerede en plan for din tur? Ja, jeg vil se København og Aarhus. Det er meget smukke byer. Må jeg hente min bagage efter kontrollen? Ja, gå derefter til bagageudleveringen. Hvor finder jeg bagageudleveringen? Følg skiltene med teksten bagageudlevering. Skal jeg derefter stadig gennem tolden? Ja, gå gennem den grønne udgang, hvis du ikke har noget at fortolde. Mange tak for oplysningerne. Se venligst kort ind i kameraet. Ja, selvfølgelig. Tak, alt er færdigt. Må jeg nu rejse ind? Ja, du må rejse ind i Danmark. Mange tak. Velkommen til Danmark og god ferie. Tak, farvel. Farvel. I taxaen. Goddag, er du ledig? Ja, jeg er ledig, og hvor vil du hen? Jeg vil gerne til centrum, Til hvilken gade præcis? til City Hotel København. Ja, det kender jeg. Hvor lang tid tager jeg turen? Cirka 23 minutter. Alt efter trafik. Er der meget trafik i dag? Der er lidt travlt. Hvad koster turen cirka? Cirka 300 kroner. Kan jeg betale med kort? Ja, kort er muligt. Kan du skrue musikken lidt ned? Ja, jeg skruer ned. Tak. Selv tak. Er vejret altid sådan her? I dag er det lidt køligt. Jeg er her for første gang i Danmark. Velkommen. Jeg håber, du kan lide det. Dang. Er der seværdigheder i nærheden? Ja, mange. For eksempel den lille havfrue. Det vil jeg gerne se. Det er en god idé. Kan du sige til, når vi er ved hotellet? Ja, jeg siger til. Er der langt endnu? Nej, vi er næsten fremme. Kan du stoppe her? Ja, her er hotellet. Mange tak for turen. Det var så let. Passer prisen sådan? Ja, det er slutprisen. Værsgo. Tak, og god fornøjelse i byen. Tak. Farvel. Farvel.